Bøjle, hvis jeg siger, alt kan ske, hvad siger du så? Så siger jeg mange ting. En pokalfinale, hvor vi er foran 1-0 efter 2 minutter nede i Holland mod Zwolle. Ender med at tabe 5-1. Kunne tabt 8-1. Ja, alt kan ske. Altså, jeg har prøvet at spille en kamp i Amsterdam en gang, hvor de andre havde bolden 80% og 35 mål på vores mål, skud på vores mål. Og alligevel, så trak vi os sejrigt ud. Alt kan ske. Kom i parken på torsdag. Jeg siger, spil om lørdagen 60 minutter for U19-holdet, og kom ind og få debut om søndagen for førsteholdet, og blive man of the match. Robert, hvis jeg siger til dig, at i fodbold, der kan alt ske, hvad kommer du så til at tænke på for din egen karriere? Så kommer jeg til at tænke på Atalanta-kampen, hvor at, det var rigtig svært på udebane, og vi alligevel får 0-0 med hjem, og så ja, spiller med hjerterne ude på tøjet, og leverer en fantastisk indsats på hjemmebane og vinder i straffesparkskonkurrence. Det var helt fantastisk at være en del af. Og der var jo en eller anden en gammel rutineret dansk landsholdsspiller, som brækkede nogle ribben en gang i Rusland og lå på hospital et par dage, og så kom han alligevel tilbage igen. Så alt kan ske. Vi skal have fansen med. Vi skal give alt, hvad vi har i kroppen. Vi skal gøre alt, hvad vi kan for at få sejren. De må koncentrere sig om det, vi selv kan styre, og det er at levere alt ind på banen, og så få et så godt resultat som muligt. Så må vi se, hvordan det går i den anden kamp. Det eneste, vi kan gøre noget ved, det er vores egen indsats og præstation. Og hvor stor er din tro så på, at alt kan ske torsdag i Telia-parken? Utrolig stor. Som sagt har jeg oplevet både bedre og dårligere ting og vildere ting i min karriere indtil videre. Så vildt er det heller ikke, at Zenit skulle gå ned og vinde i Prag, og at vi slår Bordeaux hjemme. Så fuld tiltro til, at vi på torsdag aften står og er videre til Europa efter vinterpausen. Og se nu bare her, alt kan ske. Alt kan ske. Jamen, dog er jeg blevet 23. Alt kan ske.